Her der ser vi på teknologier, sensorer og software, der gør, at vi kan forene de traditionelle indendørs mobilrobotter med de nye udendørs mobilrobotter. Fordi det her grænsefelt imellem inde og ude, det har nogle andre udfordringer, end man er vant til. Jamen, på robotten der har vi sat som den mest primære sensor den her 3D LiDAR, som er en sensor, der måler afstanden til alt omkring robotten. Den fungerer ved, at den udsender laserlys i en bølgelængde, der er oppe i det infrarøde område, og så måler den på, hvor lang tid det tager for lyset at returnere til laserscanneren, og dermed kan den så regne ud, hvor langt væk at alt er omkring den. I modsætning til en normal laserscanner, så har den her laserscanner rigtig mange lag, så det vil sige, at den kan både se ned på jorden, men også se ret højt op i luften. Den her præcise model den har 64 lag, så det vil sige, at vi får i 360 grader rundt omkring robotten en rigtig god idé om, hvordan at omgivelserne de ser ud. Den her type laserscanner bliver også brugt i det selvkørende bilområde, så rigtig mange af de store bilfirmaer, som kigger på selvkørende biler og taxaer og lignende, de bruger den her type laserscanner. På fronten af robotten har vi to typer kameraer. Vi har et normalt farvekamera, som også genererer et dybdebillede meget tæt på robotten, det vil sige, man kan se ting, der ligger lige foran robotten. For at positionere robotten, det vil sige finde ud af, hvor i omgivelserne den befinder sig, der har vi GPS-antenner, som snakker med den GPS-basestation, som vi har sat op her på græsplænen. Normalt så fungerer robotter på et princip indendørs, og hvis man har en udendørs robot, fungerer de på et andet princip. Men hvis du gerne vil lave for eksempel varelevering imellem to indendørs haller, men når du krydser et udendørs område, så bliver du nødt til at prøve at forene de her to verdener, den indendørs og den udendørs. Når vi kommer udendørs, så er der mange flere udfordringer at tage højde for. Der er ujævnt terræn, der er forskellige vejrforhold, der er mange flere forhindringer, der er meget højere afstand til ting omkring robotten. Så det er derfor, at vi tester den her type teknologi i udendørs omgivelser med de nyeste sensorer for at sikre, at fremtidige mobile robotter til udendørs brug de bliver sikre. Så den her type kunstig intelligens, der kører på robotten, som tager sensordata fra robotten, den kan lave genkendelse af forskellige typer objekter. Det kan fx være personer, biler, cykler og andre ting. Det gør, at vi kan kende forskel på de her objekter, og dermed reagere forskelligt på dem, når vi kører rundt med robotten. Teknologier, man ser på den her robot, de har potentiale inden for det, vi kalder for 3D-rekonstruktion og kortlægning. Det vil sige, køre et område rundt med robotten med de her sensorer på, opbygge et rigtig præcist 3D-kort, som man senere kan gå ind og lave opmålinger på og lignende, som man kender det fra byggebranchen. Derudover, når man har det her 3D-kort, så kan man senere bruge det til, når man kommer igen med robotten, så finde ud af præcis, hvor man er, og dermed lave rigtig god autonom kørsel.